Jeg har jo spurgt, om I havde lyst til at komme forbi Zoom og snakke lidt om nogle forskellige bodyprocesser. Og så vil jeg egentlig starte med at give ordet til Pia, fordi at hun ved mere om, hvad det helt præcis er for nogle processer, som vi skal køre, fordi at vi skal have et kursus her snart med de her processer. Så Pia, hvad er det for nogle processer, som vi skal køre på det her kursus? Det er nogen om immunsystemet, altså for at gøre os stærke, som handler om at styrke immunsystemet, ikke forsvaret, men systemet. Fordi forsvaret, det er ikke altid det, der virker. Så det er et styrke til systemet, det er at komme væk fra det elektriske system og over i vores, hvad vores krop ved. Og så er det også at finde styrken og evnen til at takle hvad som helst. Derudover så er der også nogle, vi skal snakke om, eller vi skal køre en proces til at fjerne de ting, der ikke virker, ved, når man får vaccinationer. Og det er der en proces til, og hvad det gør, fordi de er så anderledes, de går ind og rører ved vores DNA, eller noget af det vores DNA, en del af vores DNA, og det er der nogle mennesker, der reagerer ret voldsomt på. Og det er der så en kropsproces til at gøre noget ved, så at man kan have det normalt igen. Det er sådan kort sagt. Og ja. Vi har lige haft det op i John, jo. Så ja. Han har prøvet det. Fantastisk. John, hvordan synes du, det har været at være til den klasse? Altså, hvad har det gjort for dig? Det var mega spændende. Det var min første bodyproces. Jeg er jo helt ny i det her med bodyprocesser, så jeg er helt blank. Jeg vidste slet ikke, hvad det var, men Pia, hun sagde, at det skulle være fantastisk. Så jeg sagde, det er fint. Jeg er vært. Kom. Ja. Så, ja, og det var en fantastisk oplevelse. Man kunne jo mærke det i kroppen, at det gør en forandring. Altså, det kunne jeg mærke med det samme. Det var behageligt, men hold op, jeg var træt bagefter. Det må man sige. Så det har sat gang i et eller andet. Wow. Sejt. Ja, og du har ikke været syg eller noget? Eller, nej, nej. Men heller ikke inden, eller, og du er heller ikke vaccineret eller noget. Så, de virker alligevel. Det var egentlig bare det. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at sige noget mere om kropsprocesser lige kort. Ja. Altså, at kropsprocesser, det er jo energier. Forskellige energier. Og ligegyldigt, hvad det er for en kropsproces. Nu er det de her tre, vi snakker om. Lige om det skal vi snakke om nogle helt andre. Men altså, det er jo et hav af forskellige energier. Og hver energi gør noget forskelligt ved vores krop. Det er ligesom vibration i luften. Altså, eller kan man sige, altså hvis uret det ringer med en bestemt tone, så generer det nogen, og generer ikke andre. Sådan nogle ting, altså forskellige vibrationer gør forskellige ting ved os. Nogle stemmer, de lyder godt for os, andre stemmer, de lyder skingert for os. Men de her, så det er også bare ligesom, energierne er forskellige, som vi kører, og hver en energi gør noget forskelligt for vores krop, og det er heller ikke ens, hvad det gør. Og det er også derfor, at det kunne være sjovt, fordi at vi har faktisk alle her fået de her energier. Og det kunne være sådan lidt sjovt at høre, fordi Dorte, hun nævnte en af dem, den der med at give dig styrke. Hvad har du oplevet af den? Og nu kommer jeg lidt til at tage over. Den handler rigtig meget om ligesom at blive sin egen styrke, ikke? Og være villig til at være alt det, man er. Og hvis den, når den kører på mig, så kører det altså, jamen det kører fuldstændig vildt. Den buller, og den brager, og den er varmere, og det er bare så fedt at få den kørt, og det giver bare en virkelig en dejlig ro og ja, power i kroppen. Altså den gør bare en masse godt. Den er mega fed. Så hvad er det bagefter? Er du ro, siger du? Er du oplever mere? Jamen, jeg tager for dig ro, men jeg synes faktisk, altså jeg kan jo ikke sige, at det kun er den, for nu laver jeg jo så mange ting. Men altså en følelse af, at jeg i hvert fald har været i et rigtig langt flow med meget handlekraft, altså med en masse nye projekter og ting og sager, der kører op, og det kører let, og det er nemt, og om det lige er det, det ved jeg ikke, men
jeg tror i hvert fald, den er med til at finde ind til, at jeg finder min styrke til at få gjort de ting, jeg faktisk ved er skide sjovt, og som jeg synes er sjovt at arbejde med. Wow, sejt. Så, ja. John, du sagde noget om at være træt. Vil der stille jer et spørgsmål bagefter? Det kan godt sådan lige... jeg spurgte dig om, hvem det tilhørte. Kan du huske det? Da, et par dage efter, da vi snakkede sammen. Og så var det, hvad var det for dig? Det var, hvem tilhørte det? Jamen det tilhørte jo ikke mig. Det er jo noget, jeg har taget på mig. Det er jo noget, der er kommet. Det er jo energier, der har ramt mig et eller andet sted, når jeg har færdes rundt blandt alle de trætte der. Ja, så også det der med at blive bevidst, og man bliver mere kropsbevidst. Altså ikke kun på sin egen krop af at deltage i det her, man bliver også bevidst om andres kroppe, og hvad de har af ting, de vælger. Ikke sådan, det behøves at overvælde, fordi så havde vi det her skønne spørgsmål, så spurgte jeg dig, hvem tilhørte det, og så sagde du, åh, ikke mig. Og så var det bare, meget lettere, ikke, at være der. Det blev det. Okay. Ja, en af de access-værktøjer. Jeg kom til at tænke på, i forhold til den vaccine-proces, jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder, men kan man også få den kørt, hvis man ikke har fået vacciner? Ja. Fordi når vores krop... nu begynder jeg at huske. Ja. Vi snakker om det her berømte ord, og så straks så sapper min krop ind i alle dem der, der har alt sådan noget. Meget interessant. Ja, det kan man. Det den egentlig gør, det er, at vores krop den lærer den her energi til de her kurser. Det vil sige, at vi får kørt den, og så lærer vores krop den, og så kan den faktisk aktiveres, når vi står nede i supermarkedet. Men den kan også bruges til kunder, hvis man har kunder og behandling. Men den kan rent faktisk stå ved siden af en i supermarkedet, og så starter den. Altså, ens krop begynder bare at aktivere den. Og det kan så være en, der har fået det, eller har den forandring, eller har brug for det. Det er sådan set lige meget. Men det, der er interessant, det er, at vores krop bliver bevidst om, at her er brug for den her energi. Så nu er jeg så den energi. Altså, lidt ligesom, jamen, nu griner jeg, så nu så virker det også på min omverden. Mm. Men det tager ikke... Undskyld, ja, hvem var det, der sagde noget? Hvordan? Jamen, jeg tænker jo også, at den her er jo ikke kun til én slags vaccine. Den er jo til alt muligt, vi har proppet ind i kroppen, som kroppen enten har svært ved at deale med, eller har svært ved. Og det kan jo altså, mange har problemer med ting, de har fået vaccineret eller mediciner og alt muligt igennem længere tid. Altså, så det er jo alle de steder, hvor kroppen har fået noget ind i kroppen, som den egentlig har svært at deale med, og måske slippe af med igen, eller et eller andet. Så det er jo ikke lige kun, nu snakker vi jo, nok mest lige om den sidste berømte vaccine, men der er jo så mange andre ting, ja, vi har proppet ind i kroppen, som den også virker på, og det er jo derfor, at den måske virker helt fantastisk på John. Måske har han et eller andet i kroppen for noget, han har fået på et tidspunkt, som bare også skulle have lov til at slippe. Så. Ja. Ja, og nu fik igen, det er 2 dage, vi snakker om, ikke? Det er tre forskellige processer, vi går igennem. Mm. Altså faktisk 4 på de her 2 dage. Så, fordi der er en, der er samlet og er 2 forskellige. Men, så det er mange forskellige informationer, den får. Og det bringer faktisk over til, at jeg godt tænker mig at snakke om, at en af de her store kropsprocesser, vi har i Access Consciousness, er Access Field. Og det er mere end 40 forskellige, og der er kommet 3 nye på. Ikke? Altså, det er virkelig, virkelig, virkelig mange energier, der kører på én gang. Mm. Og den har bare rykket så vildt, efter at de satte de her 3 nye processer på den sidste globale foundation, der var her for 3 uger siden, eller hvornår det var. Altså, den har bare rykket så vildt, det var. Pia og jeg, vi byttede den dag, eller var sammen, den der globale facelift, det var bare, wow. Altså, jeg vil sige, jeg havde en arm, der bare havde det mega træls. Den havde det så fint, efter vi havde lavet det her. Der kører, altså, det er jo ikke kun en skønheds... halløjsa, den kører jo på alle energierne i kroppen, så hvor der end er brug for den, netop fordi der er alle de her 40, og sammenlignet med den, kan man sige, den gamle facelift, og så nu, så er der bare super skrældigt. Ja, der er cellereparation, der er alle de steder, du har taget ting fra dine familier, altså du vækker alle de her arvelige ting, alt det der, det er med, man kigger på, hvad cellerne har gjort. Og forandrer sig til, hvad skøre valg vi tager.
Er det noget, der er det en del af facelifting processen? Altså nu spørger jeg bare sådan til, hvis der er nogen, der ikke ved, hvad facelifting er. Altså man, det foregår herfra og op efter. Og man har er påklædt. Og det vil sige, det er alle kropsprocesserne. Man er påklædt. Ja. Og, så I skal ikke bekymre jer om hvordan I ser ud eller noget. Nej, I er påklædt, og så op, og så kører man opad på faceliften, ikke? Mm. Men det der sker som helt magisk, det er jo at vi hænger sammen. Ikke? Ja. Hver eneste celle snakker med den anden. Og så sker der noget nede i kroppen, så man kan godt lige pludselig have, at det summer nede i benet, eller i maven, eller i armen, hvor det ændrede noget på Dorte. Ikke? Altså, da jeg holdt på hende, ikke? Og så var du forbi mig igen, og så kørte vi det en gang til, og det var sådan ligesom, bare lige til at tage det sidste af den her arm, der altid har drillet, ikke? Og, når jeg bruger den hele tiden. Hvor fedt er det? Altså, sidegevinst. Oh, se. Og så ikke se ældre ud. Hvordan? En bonus, ja. Ja. Men det handler, altså faceliften handler jo ikke kun om at få et smukt ungt ansigt. Det handler jo også om, at alle vores følelser og meninger og holdninger og konklusioner, alt hvad vi ellers har, sætter sig fast i hele kroppen. Så faceliften er jo også med til ligesom at gå ind og opløse alle de steder, hvor vi har sat de her overbevisninger fast i vores krop. Altså, så det handler jo ikke kun om, at nu skal jeg se mega ung og smuk eller et eller andet. Men det er okay. Det er fandme en rigtig fantastisk sidegevinst, ikke? Yeah. Men den går jo også ind og piller ved en masse andre ting i vores liv og i vores krop. Ja, uden man skal snakke om dem. Ja, lige og det præcis. Vil jeg sige med alle de her kropsprocesser, det er ikke vigtigt at snakke om. Man bliver bevidst om en masse ting i sin krop, når det sker. Så det der er kropsbevidsthed igen, og til og muligheden for at lægge sig ned og så slippe det, mens der er en anden, der faciliterer en forandring. Ja, så man behøver ikke at gå hele livshistorien igennem og ligge og grave i alt muligt ubehageligt. Det slipper bare af sig selv. Og det gælder jo alle kropsprocesserne i princippet. Ja, så ja. Det skal jeg også sige. Dorte, hun faciliterer også alle de her kropsprocesser og facelift. Og John, du er vært? Ja, og det glæder mig. Kan du huske datoen? Ja. Ja, det er den 26. i næste måned. Det er lige om lidt. Det er lige om lidt, ja. Det er faktisk om præcis en måned. Vi rykker. Spændende. Nå ja, det er rigtigt. Spændende. Ja. Der skal vi til Rebild, men allerede den 5. der er vi over ved Dorte. Ja. 5. og 6. Så det glæder mig til. Og du, hvad har du med, Dorte? Hvad har du nogen, der kommer? Har du nogen planlagt? Jeg har ikke lige nogen af kropsprocesserne planlagt, men jeg har et barskursus den 19. juni. Så, og det er jo også en kropsproces. Ja, det skal vi også. Det har du også, John. Du har den 19. John, hvad har du? Fordi Dorte, hun er jo i Struer, og John, han sidder oppe i Rebild. Så der er noget til alle. Og Dorte Nør, hun sidder i Ringsted. Og hun sidder i Ringsted. Har hun bare skurset planlagt? Nej, ikke lige umiddelbart, men jeg er helt sikker på, at der snart kommer noget op, fordi jeg vil rigtig gerne lave nogle flere kropsprocesser, fordi at det kan jeg også undervise i. Så på et eller andet tidspunkt snart, så får jeg lavet nogle klasser og få smidt op, så man også kan. Så der er også mulighed for det på Sjælland, men der er også alle mulige steder i hele Danmark, i hele verden. Heldigvis, hvor man har mulighed for at bytte og lære på nye processer og alt muligt fedt. Og så det kan man finde på accessconsciousness.com. Så kan man gå ind, og så kan man bare søge på Danmark og facilitator, og så kan man se, hvor der er noget henne klasser. Mm. Ej, jeg er så taknemmelig for det. Jeg har jo to heroppe i Rebild. Jeg har et på søndag, hvor der stadigvæk er plads på, og så har jeg et igen den 10. Ja, det kører. Ej, fedt. Vi skal bare have udbredt budskaber om det her, det er fantastisk. Ja. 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 Har vi mere, Dorte? Jeg har ikke rigtig mere, så med mindre at I har et eller andet, som I tænker kunne være godt at sige, eller et eller andet, som I sige. Ellers så mødes vi jo bare igen, ikke også? Ja, så, det er det. Tak for invitationen, Dorte. Det var det så lidt, og tak for hvad hedder det, fordi du ville sende det ud, Pia, til min idé, sende den videre.
Det er super. Og hvis der er nogle spørgsmål, så kan I smide det nedenunder. Og jeg vil også sige til jer med jeres events og sådan noget, hvis I putter dem ned i chatten her senere, så kan folk finde os. Ja. Okay? Ja. Ja. Tusind tak. Tak for nu. Så vil jeg køre hjem til Struer. Ja. Tusind tak. Hej. Hej. Hej.